Så er vi ligesom i gang, ikke? Jeg har Okay, et jeg har godt faktisk våben. Jeg har vitterligt gode kun våben et den her godt gang. våben. Jeg har faktisk ikke så gode våben. Om så har vi en chance dimension, eller noget. Okay, jeg sniper lige den Hvorfor er mission det, I ser first mig try. Som er den allerskrælleste? Fordi du er rang 30. Jeg synes, du er meget god, ikke? Hvis de fleste gange har jeg skadet mere end Saki. Men yeah. Den sidste runde skadede du dig selv mere end nogen anden skadede dig. Men det er fordi, jeg snakker højere end dig i dag, men så lyder det, som om jeg skader mere. Nej, men du er på det vindende hold, så du gør ligesom den afgørende skade, tænker jeg. Ja. Yeah. Okay, skal vi lige lave trickshots her? The mission, er du klar? En ind en portal, op i en anden portal, op i fang. Fuck. Jo. Nej, det er egentlig fucking dumt. Jo. Det er fucking dumt. Okay, du smadrer dig selv. Men. Det var fucking dumt, jo. Det er 81 damage plus. Ja, nej, det er ikke plus damage. Jo. Jeg skadede 9. Jeg skadede 9 samlet. Nå. Men du skadede 81 til det andet hold. Ja, men jeg skadede mig selv 72. Det er ikke godt. Det er virkelig ikke godt. Det var min eneste gode våben, men nu er vi bare ude. Den er det faktisk okay. Altså, hvis ikke det var, fordi det var et lortevåben. 40 damage. Sådan der. 70 er sikker på Catrine. Okay, det var kun 50, men okay. 50. Ja, jeg troede, det var 70. Ups, jeg troede, det var opgradering. Ups. Okay, jeg tager livet. Ups. Ups, ups, ja, jeg fik en kobra. Hvad er det? Er det en slange? Ja, det er opgradering af pødron. Det er en kæmpe slange. Nej. Flot ram, Katrine. Super flot ram. Kæmpe slange. 50 tak. Lidt skud. Den, hvorfor skal den være flyvende lige pludselig? Altså, hvad foregår der? Det ved man ikke. Tag. Nej, for fanden. Altså, jeg lavede lige en Katrine. Hvad mener du? Det vil sige, jeg prøvede dig. Jeg er bare dårlig til at ramme. Kom igen. Kom igen. Jeg har en relocator, hvad gør det? Altså, det hvad havde du? Flytter den simpelthen en af jer? Ja, det tror jeg. Hvis du rammer inden for et område eller sådan noget, så... Ja, hvad er det for en? Relocator. Tak. Ja! Yeah. Nå, nej! Og så er jeg lige... Eller kidnapper jeg lige Kortex Gaming. Kortex. Og klar, for du ikke giver noget skade. Det er så lidt uheldigt. Jeg kunne godt lide det. Jo tak. Men han står dernede, han kan godt komme op. Fuck. Jeg ved ikke, hvorfor du har en fornem... Altså... Må jeg komme med et lille ting, jeg sådan siger til alt og alle? Ja, okay, så jeg er sammen, man kan køre op af alt, man skal altid kunne max op i... Track. Ja. Traction? Nej, det skal man ikke. Double damage. Attraction. Det er jeg gået meget op i. Man skal have skjold. Kun skjold. Nej, for hvad hjælper det, når man så havner i en lort, og ikke kan komme op af lorten? Og Saki tager double damage. Nej. Okay. Jeg overvejede det. Men så tænker jeg, rammer Katrine i hovedet, og det bliver... Yeah. Hvad bruger du for et våben? Sticky bomb. Bomb, bomb, bomb. Og jeg håber ikke, jeg rammer dig. Ah, nej. Men heller ikke mig. Ja, det er træls, men jeg tænker også, hvis han ikke var blevet skudt ned der. Ja, jeg keder det. Nok stadig ikke ramt. Men... Så smider han simpelthen hele verden efter mig. Yeah. Jeg yeet. Det var godt nok ikke meget damage. Det var meget, meget lidt jajit over det. Jeg bruger sådan en driller nu. Det skal du bare lige vide, inden der du kan ikke driller mig. Jeg kan ikke lide at blive drillet. Så... Er du sikker på, at det ikke er en driller egentlig? Nej. Hold da. Jeg ved, jeg kun kan 40 damage med den i hvert fald. Jeg kommer over til dig. Nice. Sådan. Det var fandme dumt, men jeg kan lide det. Jeg synes, det er meget smart. Det der er din teammate, der har din rygging. Jeg var ikke lige klar, at du skød. Katrine, nu skal vi altså ikke tage mere skade her. Jeg dræber Mathias. Det er mig. Andre... Går det ud over mig, skal jeg flytte mig? Nej, overhovedet ikke. Men... Okay. Get udlagt. Kør over og tag min våben. Nej, okay. Den... Det var mig. Min våben var også lort. Ja. Og jeg tager dem. Jeg tænker nemlig, det er lort. De er lort. Øj, de er gode. Det var dollar bill, ja. Dollar bill show. Jeg synes, du skal bruge den der saw. Jeg tyrer lige penge. Nej, lad være. Godt danset, mate. Jo, tak. Catchy. Ved du, hvad man gør med folk, der giver mig penge? Jeg har ikke lyst til at vide, hvad du gør med folk, der giver mig penge. Øj. Jeg kommer over og krammer. Simpelthen. Nice. Du tager dobbelt af
Eller gør du? Men jeg rammer højst sandsynligt dig, jo. Ja, det er derfor, jeg tager double damage. Eller, gør du det? Gør du? Ja, det gør jeg. Jeg vil bare gerne have lov at leve, men får jeg lov? Nej, det gør jeg ikke. Så please, jeg skal for langt. Oh my god, der er katte. Kom fra katte! Jeg tror, jeg kom til at tage den der. Jeg kan godt 35. Når du ramte ikke. Det er totalt perfekt. Jeg synes, det var perfekt. Okay, jeg trækker den tilbage. Au. Er den der vulkan god? Nej. Ja. Jeg synes ikke, men altså det... Det bliver spændende, det her. Jeg synes, du skal køre lidt til højre, så hvis du skal bruge vulkanen. Ja, så gør jeg bare sådan. Jeg lander den lige oven på damage. Hvorfor... Ved siden af ham, mente jeg. Det var nok også det bedste. Altså, hvis du har ramt der, hvor damage'en stod, så tror jeg, du har ramt dig selv med den der lava. Ja, men jeg er ikke bange for... Jeg tror, du skulle ned. Nå, okay. Lige meget. Jeg tror, du skulle... Nej, jeg er ikke inde. Jeg er inde. I kan ikke komme mig. Øj, hvor har jeg mange og den er jo god. Oh my god, jeg har rent faktisk gode våben nu. Nice. Altså for en i level 30, eller sådan generelt? Ah, nej, det var det pay to win våben. Nå, okay. Okay, altså jeg kan godt... Nej, men jeg gør sådan her. Åh, det er off. Åh, perfekt. Så skader jeg min traveler igen. Okay. Jeg kan selvfølgelig ikke komme op herfra. Hvilket er uheldigt. 140 damage, Davis. Men også på dig selv. Ja, det er altså sådan, altså man må offre sig. Mission, det er det dummeste. Men jeg fik Saki med. Jamen, du drak dig selv. Sådan. Men jeg kunne ikke komme op, Koba. Så skyder du dig efter, Katrine. Og jeg havde været død næste runde anyway. Ja, det var ret, men stadig det der fjollede at dræbe sig selv. Og prøv at se, hvem skal den mest, mig eller Saki? Det ved jeg ikke, jeg er gået videre. Hvem vandt? Ja, det gjorde jeg i hvert fald ikke. Det var Saki Gaming. Ja, jeg synes, det er Koba, der ikke carrier mig. Det er svært at bære en, der vejer for meget. Wow. Når man ikke er stærkere end mig, altså. Prøv at, jeg har fået ondt i min arm, bare jeg prøver at flexe mine muskler, altså. Så ved man, at man er slap. Ja, nu kommer jeg så med Saki, og så vinder vi. Det gjorde jeg ikke. Hadouken. Ui, jeg kunne lige simpelthen lige til knife damage. Det er jo næste gang. På det bedste, du var. Jeg tror måske også, vi skal have en eller anden form for weapon cap på, når det er meget damage mod, fordi... Nej. Det der med, at I skader 200 hver anden runde, det ved jeg ikke rigtig, om jeg har store. Det er hver runde, hvis vi er på samme måde. Ej, og det tog der, det misser bare aldrig. Jo, det gør. Det er så urealistisk. Velkommen til DSB. Toget uden fremtid. Okay, skal jeg tage et sats og bruge mit bedste våben og ikke videre med rammer? Ja, jeg gør det så. Ja. Ind i gamle betalen, så ikke? Ups, jeg ved ikke lige, hvorfor det var en god idé. Det kan jeg så smage på, det var det ikke. Ja, det var ikke dårligt, det var da ikke godt. 90. Oh, 90 er okay. Yeah, men ikke mere kæmpe store frøer. Kæmpe store frøer! Jeg ved ikke rigtigt, jeg er ikke sådan helt tilfreds med den her. Okay, hold da. Det er altid noget, hun ikke har spændt så. Er det sådan en opgradering? Okay, jeg tager den her. Er det double damage, ikke? Jo. Det er den der 3D-bomb. 3D-bomb, okay. Men har du mere frø? Men jamen, det er sådan nogle små nogle. Det er helt tusind lidt der. Guff. Guff for lade. Guff for lade, det var kun 30, ikke? Jeg ved ikke, hvad jeg lavede der. Altså, det var en svær situation, og... Og sådan var det. Du behøver ikke bruge at forklare det, jeg synes det var godt, Koba. Tak. Det var faktisk rimelig voldsomt trick. What the night? Jeg er ikke tilfreds. Det er sådan noget, man kan gøre, når man ikke er på hold sammen med Koba. Jeg tror, jeg kan smadre jer begge to nu med den her. Ja, den er guff. Ja, især mig. Ja, okay, det var bare ikke ingenting, altså. Jeg var 60, men stadig. Det var da okay. Koba, hvor er dit damage hen? Det er jeg, der skal have 90. Nu er 200 i træk. Nu er jeg... Jeg står et dårligt sted. Jeg ved godt, det er en dårlig undskyld. Snap up your game traction. Du kan køre ud over hele banen, ja, har jeg hørt. Jeg ved det godt. Jeg er skuffet. Ja, det var ikke så god. Hvad er 12 er der også en form for damage, hvis man spørger sig? Nej, jeg smadrer damage nu. Oh, nej, Saki. Jeg giver sikkert kun 30 damage, men jeg smadrer ham. Ikke gør det. Oh. Den kunne godt lige have fløjet over mig, den der. Det er simpelthen så sikkert, som noget kan være.
Au. Au. Jeg spiller forfærdeligt, altså en eller anden fyr. Det er 3 runder af træk nu. Jeg skal bare fyres, altså. Jeg ved ikke, om jeg kan lade dig tage den om det. Sådan er der nok ikke næste runde. Amen. Okay. Kom nu, kom nu, kom nu. Yes. Åh, der går den der. Det gjorde de begge to. Jeg blev skadet 200-300 eller sådan noget. Jeg har sådan en god carry. 280. Godt. Nu skal vi have Katrine til at miste noget liv. Nej, dårligt. Jamen, jeg rammer ikke. Altså, jeg er virkelig dårlig lige nu, altså. Kova, du er den bedste Shadowshock-spiller, jeg nogensinde har mødt. Nu tager du dig lige sammen. Ja. Ja, jeg skal skyde efter Katrine, fordi jeg er nede i mit hul. Jeg gav 10 damage, så jeg håber, du gav mere. Sådan. Og hun kan ikke ramme der. Ja, så er hun nede på bakken, ikke? Er der noget om snakken? Nej, det er der nok ikke. Jo, de skal ned med nakken. Der er frøer igen, så. Ved du, du større frøer? Ja, det er level 2 frøer, der er. Okay, så den anden, det var bare din teaser? Nej, de var begge to samme frøer. Var det en teaser? Nej, for fanden. Det er da heldigt, det der. Nej, for nu kan jeg ikke nå derhen. Du fik en teleporter. Ja, men hvad fanden du skal bare proppe den, så kommer du da godt sted hen. Du kommer ned til mig, Kova. Pop den. Jeg prøver den her. Okay. Fald lige ned. Nej, det var fandme dårligt. Jo. Bam. 60. Nej, 60. Åh, hvor er det? What? Sådan, Kova. Kova-musen er tilbage, altså. Han er tilbage, jo. Jeg anede ikke, hvad jeg lavede, men altså. Jeg er tilbage, baby. Jeg har sådan blevet skadet ikke særlig. Nu kan jeg altså ikke lide. Jeg kan ikke huske, hvad der var med vind sidste gang. Minus et eller andet 60 eller sådan noget. Ja, 66. Kom, så giver jeg den ikke så meget kraft der. Jeg troede Chunker, det var sådan en, der bouncede lidt. Jeg kan mærke, at jeg kommer til at dø i denne runde. Nej, du gør ej, du er sur. Jeg har 71 HP, mate. Nej, hvad er det for noget? Damage, ikke gør det. Ikke gør det. Ikke gør det. Gør det, damage. Nej, det var kun 30, det der. Du har 41. Så er jeg altså bare lige før, jeg giver noget damage her. Inden jeg dør. Nu er det lidt, som om du ikke er tilbage mere. Nå, nevermind. Jamen, jeg ramte ikke. Nej, ikke nevermind. Altså, hvis den havde ramt, havde den jo været okay. Det er men faktisk du... rigtig sandt. Men du dør alt, og ved nye våben, så skal jeg nok vinde den her. Jeg dør nu. Ja, du gør. Jeg ser 40 HP, mate. Jeg har 20 HP, mate. Det dør ikke. Du dør. Jeg har 0 HP, mate. Nej, du dør ikke. Nej, hvordan ikke? Simpelthen en dårlig snibbold. 3 dårlige snibbold. Jeg er ikke tilfreds. Kom igen. Hun er ikke tilfreds. Det er hun aldrig. Hun er simpelthen ikke tilfreds. Nej. Kan man bytte hende? Nej. 2 års garanti eller eller andet. Ej, jeg kunne godt have ramt den her liv der også. Så er der disco. Vi får lige noget feast. Nej. Disco på dasken. Og den var god. Ej, den var god. Kan jeg så komme op nu? Nej. De kan ikke komme op. Jeg har 4 stager. Kan du ikke køre til højre? Jeg skyder 3 4 stager efter næste. Ikke længere end det der. Altså, jeg er død, så du burde ikke snakke til mig. Jo, du er ikke død i den her rundt. Jeg er så død. Jeg har 21 HP. Og de har en eller anden våben, der bare. De har sådan en thriller der. Nej. De får os livet. Åh nej. Ikke det. Det er uheldigt. Men du behøver ikke tage min våben, de er rigtig dårlige. Det ved jeg godt. Ej, det var ikke den der runde, du fik nye våben. Det er rigtig uheldigt. Det går nok. Ja, det er selvfølgelig uheldigt. Altså bare roligt, jeg har jo triple fiesta eller sådan noget. Den hedder bare fiesta. Okay, så er det jo så været fedt, hvis man har fået gode våben, ikke? Det er også uheldigt, vi ikke starter. Ja, lidt. Men jeg tror stadig på os. Det gør jeg også. Katrine, hun har aldrig ramt i det der spil, altså. Nej. Ja, kom igen. Nu er nok en kopi af det der. Herligt. Det vil jeg næsten våge at påstå, det var. Det er bare det. Og det er simpelthen uheldigt at bruge en kopi. Det er faktisk rigtig godt, det her kopi. Det er ikke så godt der, hvor hun står. Det er det uheldigt, hun står, ja. Men du har en atombombe, men man ved det bare. Bare lige midt imellem dem. Bum. Oh, nej. Ej, okay! Ej! Hvordan?
Har du glemt, hvordan man brugte? Nej, jeg pegede da vidderligt direkte hen imod ham. Du er en og så står du der med din laser og rammer ikke. Altså, hvad for? Bare rolig, jeg vender den her. Kan træne af? Ja, ja. Det bliver tættere sammen. Så er der varmt under vinteren. Så er der, vi står for tæt. Er jeg ked af det? Du er død. Nej, ej, ej. For mig jo. Det, okay, du, altså, hvis der du laver et godt skud, kan du faktisk godt dræbe dem ikke to der. Gå for lade, mand. Kom nu. Ej, kom nu. Er det 1 HP, det der? Jeg er utilfreds. Det der kunne jeg høre. Og der er dobbelt der, men har du dobbelt der, mand? Ja, skal du lige dræbe ham? Pølse! Hvis jeg havde dræbt Katrine der. Så havde du nok stadig ikke vundet, men det havde været bedre. Jeg kan ikke huske, hvordan den her gør det lidt Og skyde den op i luften rigtig højt. Trickshot. Hey! Sådan der. Første win. Sådan der til dig. Værsgo. Det er Kova. Det er sådan, når man er sammen med nogen, der er gode til spillet. Kan man det er faktisk mit første nederlag, det der. Det er det så ikke, men... Det er det faktisk. Vi har været på hold sammen før. Nå, er der vandt vi, fuck. Jeg tror bare, de sidste to gange, vi har spillet, har jeg da ikke tabt. Ja, fuh, jeg er god. Men altså... Jeg skal være sammen med dem, der er gode. Jeg har fået upgrades nu. Ja. Sådan, Damis. Du skal gå op i traction. Jeg har set, du har haft nogle problemer med, at du er lidt tung bagi. Jeg glæder mig også til at opgradere. Jeg har faktisk gået en del op i traction, ikke? Men det er åbenbart ikke nok. Nej, det, når du er fuldt opgraderet, så er du fuldt god. Når du ikke er fuldt opgraderet, så er du fuldt dårlig. Jeg er fuldt opgraderet, så er jeg faktisk fuldt dårlig. Du er fuldt god, sagde jeg. Du er ikke fuldt korn, du er bare fuldt god. Ej. Okay, nu kan vi altså få hævn. Ja, men vi starter igen. Ja, det er lidt nødvendigt. Og Katrine, hun lægger bare an til en atombombe. Jeg har et X-attack, hvad går det ud på? Det er ikke så godt. Jeg har overhovedet ikke en atombombe. Det er fordi, det er nyt, tænker jeg. God, vi skulle køre længere frem, hun har en atombombe, vi er færdige. Men hun har ikke atombombe. Jeg har ikke en atombombe. Okay, den skader så alligevel også tæt på 100, så det er lidt uheldigt. Nej, den er rimelig godt. Jo, den skader tæt på 100. 83 er da også tæt på 100. Du er tættere på 100, end du er på 0, ikke? Så skader du tæt på 100. Og alle mine våben her er bare skrald. Så jeg har et ekstra tag. Nu bruger jeg det altså kunne. Jeg ved, hvad det gør. Det er næh, bare gør det. Det er lige meget. Ej, okay, hvad er det også for en jævn ring V-flying? Jeg ved ikke lige, hvorfor det skulle være med en fortegn. Eller om for en drop. Jeg er bare utilfreds. Jeg kan godt lide, du bliver... Nej, hvad laver jeg? Hold da. Det er meget godt, at det er fly, ikke ramt. Det siger man tit, når der er fly, der lander tæt på en. Jeg kan mærke, det er mig, der er dobbelt af, hvis jeg... Det er mig, der står herude og banker på. Jeg tror muligvis, jeg brækkede min knog, da det var, jeg slog i bordet før. Jeg tør altså ikke at sætte, så jeg tager den sikker. Nå, da du prøvede at slå hul i dit bord ud på alting. Det var sjovt. Ej, hvorfor rammer du med den der seng? Fordi jeg er meget god. Hov, mister Adam. Nej, det var ikke det, jeg sagde. Så det er bare, jeg har været jævnt ringe, altså. Du har bare ondt i halsen, det er rigtigt. Jeg havde, når jeg får skudt en banan efter mig. Nå, det er ikke lige meget. Bananen ramte sig, ikke? Nå, ja. Ja, jeg er bananmanden. Heller det end at være en banankvinde. Jeg ved ikke lige, hvorfor. Det er det, du gerne vil kaldes. Ude i byen. Hey, der kommer bananmanden. Spis bananer. Nej, køb bananer. Nej, du skal også spise dem, ellers er det dumt at købe dem. Det var så rent nok, så står de bare der og rådner. Det er nederen. Det, det var ikke det, Kim Larsen døde for. Han er ikke død, men okay. Det kan man selvfølgelig an på, hvornår I ser den her video, men... Ja, det var rigtig god. Jeg ved aldrig, hvornår jeg uploader den. Det er sådan en, jeg lige har i banken. Til når Kim Larsen er død. Ej, det er ikke noget, man joker med. Ej, det er rent nok. Det joker man ikke med. May he while and fruit. Okay. Det tror jeg er rigtig lang tid, for det er som om, han lever rigtig sundt. Ja, nej. Slunger i hvert fald tit til opstand. Nu lader du være med at gøre noget ondt med den double damage der. Jeg har bare ikke god Jeg føler altså altid, at jeg bliver targetet, altså. Nej. Øj, det var jo... Okay, jeg tager double damage. Er du sikker på det? Ja. Okay. Det kunne også have været mig, der tog den, nemlig. Hvad har du af våben?
ikke noget godt. Det er nok bedst, du tager det. Men det kan godt være, jeg rammer den. Bare hvis der du ikke rammer den før mig, så rammer jeg den. Det gjorde du, det var nok rigtig dårligt, du gjorde det faktisk. 80? Ja, okay, det er nok meget heldigt. Du har kun skadet 30, jo. Jeg har skadet 60. Ja, ja, det var også det, jeg mener. Du skadede kun 30 i går. Skal jeg vise dig, hvordan en extra attack skal bruges, hvis man skal bruge det rigtigt? Eller det er ikke rigtigt, men hvis man skal bruge det sådan, så det skader. Effektivt. Ja, ja, ej, fuck tøjt. Jeg kigger. Ja, næste rundt. Hvis du er i live, altså. Jeg kan bare ikke run. Det er selvfølgelig uheldigt, når det er det, jeg spiller ud på. Ja, lidt. Okay, ja, se. Bum. Extra attack. Er det damage, du skyder, ja, ja. Så er det, Katrine? Damage. Okay. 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 Jeg håber, at I har lært her, hvad det går ud. Nå, så du skyder bare sådan en lille lav ind, ja, så en lille, en lille blob og sådan. Ja, lige præcis, sådan, så de alle sammen rammer. Det er simpelthen smart ting. Ja, det er selvfølgelig. Nu, jeg kom til at kigge på mit eget skud, så nu kigger jeg væk, men det var sikkert imponerende. Den skader 60. Det er jo ikke fordi, den er fantastisk, men den er bedre, okay, når man ikke rammer. Hvis du lige kigger på, hvad jeg laver, så skader jeg 96 herovre. Og den rammer hun ikke, medmindre hun laver et virkelig vildt trick shot. Nej, men det gør hun ikke, for hun kan ikke komme derop. Koga? Ja. Rammer hun lige rundt der. Får du den her rammer? Det ved jeg ikke, det kan man på, hvad du bruger. Er det en shank? Det finder vi ud af. Han tjener. Jeg har ikke nogen gode våben med det. Please, han ikke critter, fordi så er du død. Jungle. Jeg er fra Shish. Okay. Okay, det er ikke crit. Det er lort. Oi. Jeg tror bare... Hvis han havde ramt dig, Kova, du havde død, ikke? Så er det lidt key. Du tager double damage. Er du sikker? Jeg kan også godt. Jeg tager den. Jeg har ikke helt ramt den. Jeg rammer double damage. Tror jeg. Jeg går altså op og tager det liv der, håber, der er bedre våben. Fordi jeg har kun et godt våben lige nu. Du rammer også livet, men okay. Prøv. Selvfølgelig rammer jeg livet. Vi har brug for at dræbe Katrin. Jeg rammer livet. Okay, jeg ramte ikke double damage. Det er selvfølgelig jeg ramte ikke livet. Jeg ramte heller ikke double damage, så i den forstand, så var det hvordan livet. Hvordan viser du? Nå, okay. Jeg lavede en lille blobber ned på på Damushgas. Det er okay. Kommer. Jeg havde jo regnet med at dræbe dig, ikke? Altså, eller noget. Altså, vi bliver nødt til at tage inden Katrin eller Damushgas. Jamen, jeg er død i den her runde. Jamen det er inden, jeg er lige nu. Damien, hvis du ikke dræber mig, så får du en Peter Plus bamse. Nej, det er den, det er den store, det er den, der ligner... Ja, dræb. Åh, Noll og Niels. Så er der ikke nogen. Men så ikke. Nej, okay. Jamen altså, kan hun lade... Jamen hun er også bare heldig, altså. Ja. Det er meget heldig. Ja, det synes vi andre ikke. Hvorfor kan jeg ikke skyde? Jeg trykker space. Er det ikke space, men sådan der? Der var for meget fint. Jeg ved godt, der er vind, men jeg havde ikke noget bedre på. Ja, okay. Og jeg prøvede at se, om jeg kunne flyde et sted, hvor jeg ramte ham på alle. Men så ville jeg måske have kørt i dækning, sådan, så du havde været lidt med i læ. Jeg er... Hvad har jeg brug for læ? For hun tager ikke det double damage, og det... Altså, hun, det er, hun er lidt af en verdensmand, om man vil. Hun tæsker dig. Det gør hun ikke. Hun rammer ikke. Hun skader 30, og Damien skader nogle af 80. Fordi Damien er den eneste klan, og de kan finde ud af at ramme. Okay. Jeg skader ikke 80. Simpelthen. No. Det var fandme godt. Hvordan skete det der? Wasted material. Det var en omvendt deadweight. Ja, det er en dead riser. Ja. Hvorfor? Ja, okay. Det var et dumt move, men jeg kan lide det. Okay, nu laver jeg altså også dit dumt move. Er det okay? Ja, jeg er frisk på det hele. Hvis du havde ramt, havde den været gået for luft. Men backroller... Ja, backroller, sådan noget. Jeg har faktisk på, rammer. Ja, hvad har du ellers på? Åh, vi får nye våben snart, men det er dem, der starter. Er det det? Er det mig, der starter? Det er også, der starter. Hvorfor er det så, jeg starter? Men det ved man ikke, altså det giver ikke nogen mening. Man ved det ikke. Man ved det simpelthen ikke. Jeg ved det ikke. Ramt double damage, altså ramt Damushkas. Men backroller. Ja. Ja, men kære det. Ja, det burde du. Bare sigt direkte ind i bjerget, altså. Katrine har stadig meget liv. Det ligner bare, hun ikke har noget liv. Ja, hun har 108, ikke? Okay, det er jo det var... Hvordan kan du undgå at ramme? Det var ligesom... Jeg var rigtig bange for, at den trillede for langt. Ja, det kan ikke trille for langt. Nu måske trille for kort. Det er det, jeg mener. Jeg skyder ham sådan lidt ned. Ikke så meget. Så længe okay, du ikke... Jeg skyder ham, der ikke så meget så er det okay. Det er også da værd med at skyde ham. Okay, jeg skyder ikke meget ned. Tor, okay. Mhm. Hvad har du af våben? Jamen det er lidt det, jeg lige... Jeg har X-attack. Jeg tager dine våben. Nej, det vil jeg ikke gøre. Hvis du får blunder, så kan du... Nej, okay, det gjorde du ikke. Blunder jeg tror ikke, jeg fik mye våben ud af det der. Nej, måske. Jo, dobbelt et eller andet. Spikes? Nej, det er der store bolde, der hopper rundt. Dobbelt bounce blowed. Ja, det kan vi godt kalde dem. Ja, den er ikke særlig god.
Nej, nu går jeg altså efter Katrine her. Jeg håber på, at Damien, han virkelig bare misser sin skud. Hvad er det her? Nej, 19 crit, det er okay. Det er fint, det er 43 damage, det er helt fint. Hvad er det, skjold væk? Det er det nok. Det her, det kan jeg kan godt skade 65 i en runde. Jeg skyder ham ret meget ned, hvis jeg rammer. Hvis jeg lige kan jeg få noget double damage. Det skal du ikke være nervøs for. Det behøver du ikke at tænke på. Det behøver du slet ikke at tænke på. Altså, hvad, jeg er død for 10 runder siden, så det behøver du ikke at tænke på. Jamen, det er kedeligt. Det behøver du ikke tænke på. 12 damage back 2. What the fuck? Jamen det er altså det er jeg ikke. Jeg er slet ikke bange lige nu. Nå, du er. Det er faktisk mig, der er favorit. Det er du. Ikke. Jo, du er. Men. Nå. I mine øjne er du altid. Bum. Hold op. 40 eller sådan noget. 30. 35 HP. Nej. Jo, double damage, den er fint. Der hænger double damage over mit hoved. Ja, men den hænger over dit hoved, så med mindre... Ja, men Damien kan godt finde noget at skyde ned op i luften og ned på double damage og gøre alt muligt. Han rammer ikke. Jeg tror ikke, deadweight er god der. Jo. Du har ikke en deadweight. Bare brug deadweight. Det er næsten, hvor jeg brænder double damage. Nej, eller bare brug deadweight. Brug den. Prøv. Jeg har ikke det. Lav trickshot. Wow, The Mission, han trigger os bare til at tro, at han er gore og sådan noget daters. Åh, nej. Nej, du er altså ikke. Tag dig mand der op. Tag dig over mand deroppe, altså. Jeg er død. Du blev skadet 118. 1,28. Jamen, hvor er jeg vang. Altså, jeg... Dræb, Katrine. Jamen, jeg har ikke noget, der skader 35. Hvad har du af våben? Ikke noget, der skader 35. Jo, måske. Spikes er måske dem her, faktisk. Bare prøv. Altså, det kan... jo mere du skader ind, jo bedre. Jo bedre du rammer, jo bedre. Det er selvfølgelig også lidt uheldigt. Fuck. Katrine, jeg synes, du skal lave et trickshot. Du skal ramme den der... Ej, du får da også dobbelt damage hele tiden. Altså, det går imod os. Det gør det altså virkelig. Det var ikke som den... Forligt. Rigtig. Jamen, det er jo lige meget noget, der mister, at han bare skaller mig. Okay. Rigtig meget ikke ramt. Kan du ramme livet og ramme Katrine? Har I set min 515 skade i den her runde? Prøv at, det gider vi ikke at se på. Boom. Godt ramt. Jeg vil nok lade være med at prøve. Hvorfor går den altid tilbage i hovedet på mig selv, den der? Det spørger man om. Fik du til gengæld så noget godt fra John? Nej. Nå, det var det hele værd. Okay, hvis de bare ikke dræber mig den her runde og den næste runde. Kaktus. Og runden efter det. Hvis de bare slet ikke dræber dig, så er det godt. Så er det faktisk rigtigt, at jeg skulle bruge den her øfkæk for lang tid siden, og så lige har skadet den lidt ned, så ikke har været jeg så mange. Gange. Du har ikke en hopperball, vel? Simpelthen bare at dø. Hopperball? Nej, det har jeg ikke. Nå. Payload er det eneste, som skader meget, men den kan ikke finde at bruge. Hvad for en payload? Payload. Nå, payload. Okay. Den der laver sådan en... Ja, den der laver... Ja, lige præcis. Jeg har den digger, men der er... Jo, hvis der ikke er noget vind, så brug en digger. Ja, men det er der hele tiden, der er masser af vind. Okay, hun har en bar, det er uheldigt. 20 eller sådan noget. 30. 35. Crittede den? Nej, en bounder, den skrev 35. Gør den det? Mm. Ja, det gør den nu, Mart. Okay. Den er... Nej, okay. Det var lidt for meget farvet. Please lige skade rigtig meget. Ja. 6 damage. Yes. Men det var ikke på Katrine. Nej. Det er da heller ikke mig, der har skrevet mest. Jeg har også den der, hvorfor jeg ikke har brugt den? Hvis du har et godt våben, og du ikke har brugt det, så bliver jeg lidt Det har jeg ikke. Jeg har den der... Sådan, 2 gange i streg. Godt. Ja da. Okay, Kova, den her gang, ikke? Hvad sker der for dit damage, Kova? Der kigger jeg lige. Jamen, det der damage her til slut, det tæller aldrig, fordi de har skrevet mere end 300 vas her. Der står 525 ved mig, Kora. Men der står 300 et eller andet ved Katrine. Der står 100 et eller andet ved Kora til Skaming. Ja, jeg ved det godt. Jeg skuffer. Jeg skuffer ikke blot mig selv. Jeg skuffer hele nationen. Hele landet. Jeg synes, du skuffer lidt til K2. Også selvom det er mig, der vinder, men stadig. Jeg synes, det er skuffende. Fortæl mig noget, jeg ikke ved, altså. Du siger hele tiden, jeg er skuffende. Man ved bare, i det game, når det er det, jeg er enig mod til K2, der stepper han bare op. Jamen, der plejer jeg... Men jeg har fået rimelig okay våben i den her runde. Men jeg tror ikke, vi vinder The Mission. Ej, jo.
Nej, mit problem er, jeg er rigtig god, når jeg spiller mod Katrine, fordi der vinder jeg hver gang, men lige så snart jeg spiller imod hende, så taber jeg. Det giver ikke nogen mening. Jo, når jeg spiller mod hende alene, så vinder jeg, men når det er mod andre, og hun er så på modstanderholdet, så taber jeg. Det giver herre meget mening nu. Du har vundet mod mig, ej. Altid. Au. Ja, okay, det var ikke det, jeg håbede på ville ske, men det var okay. Det er ikke dårligt. Den er ikke god her. Torpedoer. De lyder dårligt. Det er de faktisk ikke. Oh, de er faktisk dårlige. Skal du ikke bruge på dem? Hvordan formår du det der? Fordi jeg er beast. Hej beast. Hvad blev det ramt? Ja, okay. Voldsomt. God. Find en anden bane at spille på. Hvad nu? Ja, der er sådan en ting lige foran dig, du ikke... Ja, okay. Du rammer ikke. Jo. Jeg rammer Katrine. Du skyder ikke over, den rammer mig. Det gør du ikke. Ja, jeg rammer Katrine. Så er det okay. Pentagram. Nej, ingen anden. Ja, okay. 40, 50, 60. Det er okay. I sådan en situation, så er det okay. Hvordan ved du, jeg har en pentagram? Jeg kan godt tænke mig den der double damage. Ja. Yeah. Sådan en rigtig... Men så går jeg tættere på, at du skyder op i luften. Du tager den bare. Jeg ved ikke, om jeg rammer den. Du rammer den. Jeg tror på dig. Med dig, så rammer jeg den. Det er jeg 100. Gør det. Okay. Ikke gør det. Fuck. Jeg rammer den lige, så jeg håber, du rammer den. Jeg har rammet. Hvis den der sniper rammer, ikke? Okay. Så er det godt. Det er godt galt. He's nice. Kan man ramme Saki her? Nej. Jeg har så dårlig våben. Altså, hvad... Det kostede den der, hva'? Sådan der. Ja. Buketten. Okay, hvad er det også for et sted at få double damage? Lige i mit fucking ansigt. Fucking? Ja, jeg ved ikke, hvorfor det er. Okay, jeg laver den udskud nu. Hvad gør du? Men hvis jeg skyder den ind i den der portal på den her side af, rammer den så... Nej. Så rører den ud. Så rører den. Det skal du ikke gøre. Det var godt, jeg ikke gjorde det. Nej, det havde været sjovt, så at ramme Katrine. Ikke. Men mit bliver nu heller ikke så godt. Jeg rammer mig selv i hovedet. Rammer jeg? Det er fjollet. Det mindste skal du kun 50. Eller noget. Okay. Det var ikke den runde, vi gik efter. Minus 50 til mig, og 0 til... Nej, minus 24, tror jeg. Vi prøver. Huh. Oh my god, det var noget af... Okay, det var ikke det, jeg havde forventet, den ville ramme, men jeg kan vel ikke brokke mig. Ja, nu kan jeg ikke komme op ad bakken. Damage, kom herned! Hva, hvad sker der for dig, bror? Double damage every round, altså! Jeg kan ikke komme ned af den seng. Det ligger. Kom og kæmpe som en mand! Jeg har masser af chance. Ja, jeg kommer ned til mig. Hey, du skal ikke løbe nogen chance. Det kan godt være, jeg kommer til at tage en double damage, jeg jeg vil så sige, at den er også jævnt ringe, så det er nok ikke godt noget problem. Okay, 80, den har været okay med double damage, selvfølgelig. Jeg føler, at jeg tænkte mig selv på et tidspunkt, at jeg siger, at jeg ikke har tabt. Men du har... Nu er der altså en tredje streg, jeg vil tabe her. Hvordan kan du flyve så meget op mod mig selv? Kan det udlagt egentlig? Ja, det er fordi, det er lidt dumt. Jeg tror, den kigger på afstand og ikke højde. Hvad har du skadet med? Du tager double damage. Og så jeg har kun en buket. Har du noget bedre end en buket? Nej. Nå, okay. Det tror jeg ikke. Altså, jeg er stadig lidt i tvivl om, hvad min våben skader. I har fået dobbelt damage nok ikke. Rundt. Jeg vil nok. Jamen, er vi enige? De får hele tiden fucking dobbelt damage. Jo, du rammer. Ja. Ja. Jeg bliver skadet 40 eller sådan noget. 20. Måske 18. Det er fint. Det kan vi være tilfredse med. Vi får lige den dobbelt damage igen næste runde. Og man ved det bare. Ej, okay. Kom igen, mate. Det er diskussion, du har der. Nå, en lyskæde. Det var Brøndbys farver. Eller sådan noget. Ja, det ramte også lige så godt som Brøndby. Wow. Wow, I kan faktisk... Okay, der går ikke begge to efter mig. Okay. Jeg tror da, vi ville tjekke så kort. Åh, get blocked. Åh, get blocked. Jeg har først. Det er ingen løgn. Den bedste spinner. Det er jo mig, eller sådan noget. Oh, du kan bakke tilbage. Double damage. Altså, jeg palmer kun. Hvad sker der for, at I får double damage hver runde? Jeg ved det ikke. Altså, det er jo noget unfair fint. Nej! Nej, okay. Saki!
lidt uheldigt, at du... Det er selvfølgelig uheldigt, at jeg dør nu, men... Jeg fik shanket dame, så jeg er tilfreds. Det er faktisk meget jeg havde ikke set det komme. Ikke jeg er så nej. Stærk. Han shanker igen. Nej. Den rammer ikke dig selv, eller hvad? Jo. En lille smule. Okay, du skyder bare 100% efter mig. Jeg er på en suicide mission lige nu. Men jeg tror ikke, jeg tror på dig. Men jeg tror også på mig. Wait, man kan skifte våben sådan noget. Det var ikke meningen. Jeg er på V og S. Hvorfor sigt ja. Det her så skræd? Jeg tror ikke, jeg rammer igen. Jo, det gjorde jeg. Det var mig. Okay, så jeg har 11 liv. Ja, du kan ikke dræbe. Nej, hvad fanden er det her for noget fis? Vi dræber bare. Ej, jeg kom igen. Det er okay. Det er okay. Jeg tror ikke, jeg har de store chance. Nej, mod Katrine, der er jeg sikker. Det siger du, man. Katrine har skadet mere end dig hver gang. Ja. Du har ham. Altså, han har godt nok lidt mere liv end dig. Men nu er der jo snart nye våben. Den er voldsom. Den er meget voldsom. Jo. Det er solsikker. Ej, hvad sker der for vinden? Bare snupper hele lortet. Det er solsikker. Sådan er det med solsikkerfrø. De flyver. Ja, okay. 40, det er vel også en form for... Det burde ikke være mange. Boom. Jeg har fået okay våben. Jamen, det har jeg ikke. Kom nu. Men til gengæld får du dobbelt damage 723 gange på 2 runder, altså. Men hvad brugte vi den dobbelt damage til? Det også, vi kan. Se, det var ikke det, jeg håbede på, du gør. Nå, det var 0. Det var ikke godt. Nej, der er en atombombe i luften. Jeg kan mærke det. What? Ja, det er bare sådan en, der rammer altid. Nej. Ja. Det er lige Nej, fordi man kan godt nemt komme til at give den for meget eller for lidt. Stadig. Har det en slange? Ja. Hold en slange, ja det er du. Jeg tror stadig, jeg dør, men det der, det var nej, nej, han rammer dig ikke, han... Pølse! Jo, jeg er død, farvel. Nej. Sagtens. Okay, hvorfor valgte jeg ikke et bedre våben, det lort? Gang, ja! Ikke om mig sådan der! Det er klot! Fuck, det er ringe. Det er virkelig ringe. Den der slange der, den kan jeg takke så meget. Ja, det kan du. 29 damage var OMBP næsten. Jeg er slemt skuffet, altså.